så blev vores store kube endelig opstillet her midt på Nytorv, som reklamerer for Danmarks Frie Fjernsyn, som er et nyt tv-tilbud, hvor man kan se om positiv og glad og sandt fjernsyn, som, hvor den også har en børnekanal, som hedder Danmarks Frie Fjernsyns børnekanal Børn og Unge. Og den står vi for at lave. Dagmar, Hjalmar, Edith og Martha, og jeg hedder Vibeke. Og vi vil gerne lave noget rigtig dejligt, glad tv for børn. Og på den her planche, hvis man tager ind på Nytorv, så kan man gå ind og læse lidt om, hvad målet for tv-kanalen er. Og du kan jo fortælle lidt om det, hvis du vil måske læse folk, hvad der står herovre. Ja, okay. Den der. Ja, det er Danmarks. Men hvad er missionen? Danmarks Frie Fjernsyn er en ny tv-station, som skal sende uafhængige nyheder og programmer med oplysning og underholdning til danskerne. Og nyheder om Danmark til resten af verden. Ja, rigtigt. Vi vil gerne modvirke konflikt mellem mennesker, som vi ser her under coronapandemien. Og det er næsten som om, at regeringen prøver at lave konflikt, men vi vil prøve at modvirke det, sådan, så vi kan have mere forståelse imellem, at folk kan have forskellige meninger. Vi har ikke nogen reklamer. Det er alt sammen helt frivillige tilskud, det her er sponsoreret på, og gratis arbejdskraft. Det vil sige, at alle, der er engageret, er meget engageret, fordi at, det er noget, som de rigtig gerne vil have til at have et budskab ud i verden. Man kan også være frivillig. Man kan melde sig ud, så her kan man se, at man kan på alle mulige måder være frivillig, og man kan også lære noget om at selv lave tv. Så der er også nogle kursusmuligheder, hvor man kan lære at arbejde inden for film. Vores værdier er sjov, hygge, ligeværd, respekt, menneskelighed og at lære noget. Vores kanal, der er forskellige børn, der medvirker, men vores kanal hedder Skovsernes Verden. Og der er masser af programmer med film, som er lavet også, som lukker dig ind i en verden af kreativitet og menneskelighed. Vi har for eksempel nogle programmer, hvor man kan lære en hel masse kreer. For eksempel stop motion kan man lære at lave og gøre det selv. Programmer. Og noget med naturvidenskab, som er livet er magisk. Årstider og traditioner, det vil sige, at vi fortæller om, hvad der er dejligt ved de forskellige årstider. Man kan lære at læse med Martha, som der er en lille forfatterspiger, har udgivet 5 bøger. Så er der noget teatersalen, hvor man kan lære noget om kunst og litteratur og film og sådan noget. Og så er der også en anden barn, som har sin egen kanal, hvor han hjælper med at lære noget om Minecraft, for eksempel i øjeblikket, og forskellige computerprogrammer. Så har vi for eksempel her, der står der bare lidt om, hvad det er for nogle børn. Det er børn i alle aldre, som er med til at lave det her tv. Og så har vi lidt refleksioner over, hvordan at man lever sit liv, og hvad livskvalitet er. TV er det store spørgsmål, er det overhovedet godt, eller er det ondt? Det kommer helt an på, hvordan man bruger det. Og det gælder både den, som ser på det, og den, som laver det. Og det kommer altså an på, hvor meget TV man ser. Men TV kan formidle mange gode ting, som viden, livssyn og læring. Men den kan også gøre det modsatte og formidle budskaber som propaganda, manipulere og ensrettet. Og den kan også være med til at tilbageholde viden. Når man er barn eller ung, har man brug for at danne sig sit eget indre billede af verden. Og en evne til at manøvrere i en verden af information, som man bliver bombarderet med dag ud og dag ind. Massemedierne er interesseret i at få så mange seere som muligt. Den skaber størst overskud, og statsmedierne er styret af den siddende regering. Og de kan tit falde i den angstfremkaldende genre, fordi det trækker flest seere. Danmarks Frie Fjernsyn er, at deres mål er at formidle glæden ved livet og give håb og glæde til børn og unge i denne tid, hvor mange har mistet håbet i livet med nedlukning. Man har også brug for viden og læring for at finde ind til ens egen kerne af, hvad der er rigtigt og forkert.
Vi er påvirket af alt det, som er omkring os. Og jo mere man ved om sit samfund og sin historie, jo større chance har man for at kunne se gennem manipulation og propaganda i sit samfund. I lande med diktatur misbruges medierne til at fjerne, udelukke og manipulere med viden og historie. Lige nu foregår der masser af censur, manipulering og udelukkelse af de, som mener anderledes end magthaverne. Det påvirker i høj grad vores verden og værst af alt vores børns fremtid. Lige nu er vores børn underlagt massiv tvang og en så firkantet læringsmåde, at deres lyst til at lære dræbes. Det vil vi meget gerne gøre op med her på Danmarks Frie Fjernsyn. Læring er simpelthen, hvad livet handler om. At udfordre os selv, at prøve vores egne grænser, udvikle os, opnå livskvalitet. Viden er ofte vejen ud af angst, et negativt livssyn, og kan hjælpe børn og unge til at finde ro og mening i sig selv. At søge dybere i sig selv og finde frem til den virkelige glæde i livet. At hjælpe andre at opleve og være med til at skabe en mere empatisk, immateriel og menneskelig verden. Det vil vi rigtig gerne gøre op med her. Vi, Marte, Edith, Dagmar, Hjalmar, Hans og Vibeke har sat os for at formidle vores univers af glæde, læring og elske livet videre til jer alle. Husk, at livet elsker dig. Vær god, gør gode ting, vær glad. De, som lever bevidst, kan se noget stort i små ting. At leve i balance gør, at vi kan gøre gode ting for alle til inspiration for alle. Kærlighed til verden.